Man skal vælge rytmisk musik og samskabelse, hvis man er musiker eller komponist, og man har den her interesse for at skabe, og særligt sådan inden for det tværfaglige. Det kan være lidt svært at blive inspireret alene, men når jeg sidder sammen med andre folk, så kan man ligesom bounce af hinanden og give idéer og sådan noget. Så bliver det typisk en bedre ting, der sker. For mig i hvert fald. Det er projektorienteret, fordi vi også har mulighederne for at indgå i nogle samarbejder med forskellige aktører inden for alle mulige kunstarter. Blandt andet har vi samarbejdet med Nordisk Teaterlaboratorium. Man kan sige, at langt hen ad vejen igennem sådan et projekt, så har man ligesom muligheden for at udvikle sit musikalske sprog og sin musikalitet igennem deres sprog. På den måde tænker jeg også, at man har en anden måde at sådan udvikle sin musikalitet på sådan en uddannelse her, end man måske lige nødvendigvis har på en almindelig musikeruddannelse. Det er meget udfordrende og meget spændende, synes jeg. Og man bliver meget ops på, hvordan man kan lægge sig op af hinanden og få idéer af hinanden, og ja, hvordan man kan udvikle historie sammen.